Mit navn er Rune Kjeldsen, og jeg har ansvaret for digitalt i Nuuday. Nuuday er en familie af 8 stærke brands, som har et fælles mål om at skabe mening og værdi med teknologi. Der er 4.500 medarbejdere i Nuuday. Jeg hedder Helle Bøtger. Jeg har ansvaret for Business Tribe'en. Vi laver online udvikling til vores erhvervskunder. Et effektivt samarbejde for os betyder, at vi i dagligdagen kan arbejde sammen, så nærhed og kommunikation er sådan fuldstændig essentielt. Og nærhed kan både være fysisk nærhed, men det kan også være deling af nærhed i form af skærme eller andet. Digital består af 5 forskellige tribes, enheder, som arbejder med digitalisering. Vi arbejder ud fra agile principper, hvor vi har kunden i centrum for, hvad der bygges, og hvor der arbejdes med små iterationer og så forbedringer undervejs. De digitale værktøjer betyder alt for vores innovation. Der er ingen tvivl om, at den her måde at arbejde på, den tiltaler rigtig mange unge digitale talenter. Og det giver en kæmpestor arbejdsglæde. Det sætter jo innovationen og nytænkningen fri for alle medarbejdere. Der sidder alt fra den udvikler, der skal til for at kode det. Der sidder de folk, der har forståelsen for, hvordan vores kunder oplever deres dagligdag. Det, at vi har teknologi, som understøtter det, gør jo så, at vi, selvom vi er på flere lokationer, stadigvæk kan have den her nærhed og løbende vidensdeling. Så vi bruger vores collaboration-værktøjer med skærmdeling til løsningsdesign, til sparring omkring problemstillinger. Så det er egentlig en meget let integreret del af vores hverdag, at vi stiller os op til skærmene, kalder op til hinanden, enten deler noget, som vi har på vores PC eller co-creator, når vi tegner sammen. Vi rejser kun, når vi har brug for det. Og vi har rigtig mange gode sessioner, hvor vi kalder hinanden op over skærmen. Det er super vigtigt for, at vi lykkes med de ambitioner, vi har. At vi har dygtige medarbejdere. Og de medarbejdere, de kan sidde i Aarhus, de kan sidde i København. Og uanset hvor de sidder henne, så er det vigtigt, at de har nogle værktøjer, som gør, at de oplever, at de sidder i samme rum.